det er jo et godt spørgsmål. Det er jo en træner med en bred baggrund, i hvert fald, fordi jeg har spillet rigtig meget fodbold selv, og jeg har arbejdet under rigtig dygtige trænere, flere landstrænere, og så på den baggrund har jeg en bred viden, som træner, hvor jeg selv står med ansvaret, så er jeg jo forholdsvis grøn, kan man vel godt sige, og det passer meget godt, når vi er i Næstved. Jeg har været cheftræner og stået med eneansvaret i Hvidovre omkring deres anden hold, som på det tidspunkt spillede i kvalifikationsrækken. Jeg har i en 3-måneders periode arbejdet sammen med Brian Riemer omkring førsteholdet i første division i Hvidovre. Og så har jeg haft Nordvest FC i et år som cheftræner. Udover det, så har jeg fungeret som målmandstræner i forskellige klubber. Brøndby, Hvidovre, Nordvest FC og omkring det færøske landshold. Så man kan sige, en træner, der har en faglig baggrund, i og med, at jeg har spillet så mange kampe, jeg har, og en lille smule uprøvet i sammenhæng, det at være cheftræner. Men jeg kan rigtig godt lide det, og glæder mig rigtig meget til den opgave, som jeg står overfor i næste. Jamen, jeg synes, det har været en god tid. Jeg er blevet rigtig godt modtaget på kontoret. Blandt de sponsorer, jeg har haft mulighed for at besøge. Og så synes jeg, hvis vi kigger på den sportslige del, og det er jo det, vi primært kigger på her, at jeg har fået et rigtig, rigtig fint indtryk af spillertruppen, som jeg synes indeholder meget potentiale, mere potentiale end jeg har været vant til tidligere. Jeg har flere steder udtalt, og det står jeg ved, at alle de spillere, vi har i førsteholdstruppen i Næstved, de kan spille anden division og gør det godt i anden division. Så jeg synes, det har været en rigtig fin tid, og spillerne er lærevillige, så det har været en rigtig god opstart. Ja, selvom jeg har spillet lidt mere end 700 kampe, eller tæt på 700 kampe i den bedste række i Danmark som målmand, og derfor været en væsentlig del af en defensiv i de klubber, jeg nu har spillet i, så har jeg faktisk en offensiv tilgang til fodbold. Så mit helt store håb, og det er det, jeg arbejder sammen med det øvrige team omkring holdet, på, det er, at vi meget gerne skulle gøre Næstved til et underholdende, seværdigt hold i boldbesiddelse. Vi vil ikke have bolden bare for at have bolden. Det skal have et formål. Men vi vil rigtig gerne have bolden, sådan at vi kan bringe os frem til afslutningssituationer. Mange afslutningssituationer med mange folk. Så underholdende, seværdigt fodbold er den offensive slags. Der mangler vi noget endnu. Altså, jeg synes, det bliver bedre og bedre fra dag til dag på træningsbanen. Men hvis man kan sige, at en træner har et pensum, han gerne vil igennem, så er vi ikke nået igennem hele pensum. Altså, for mig har det handlet om at få nogle grundlæggende ting arbejdet ind på holdet i forhold til de idéer, jeg har. Og så stille og roligt bygge på det. Det har været en kort, hektisk opstart. Nye træner med nye idéer, nye spillere, som skal finde ind i omklædningsrummet og i truppen. Så man kan ikke forvente, at alle idéer og tanker de er implementeret. Det er en lang proces, og sandsynligvis en proces, vi aldrig bliver færdige med. Fordi når vi er nået et eller andet sted i forhold til de tanker, jamen, så opstår der nye idéer og nye tanker, og hvordan vi kan udvikle tingene. Så vi er ikke i mål i forhold til at implementere, og det kommer vi nok aldrig. Så skal jeg bare forstå spørgsmålet. Altså optakten til, hvis vi kigger på, hvordan har det været på træningsbanen, hvordan har træningskampene forløbet, så
kan man sige, det har været en pose blandede bolsjer, i hvert fald hvis vi kigger på resultaterne i træningskampen. Vi har vundet en, spillet en uafgjort og tabt en. Vi er lykkedes med, i hvert fald i to af kampene, lykkedes rigtig fint med nogle af de ting, vi har arbejdet med. Haft en kamp, hvor jeg synes, vi lavede flere fejl, end jeg havde forventet. Så på den måde lidt blandet i forhold til resultaterne i de træningskampe, vi har haft. På træningsbanen synes jeg, at optakten har været rigtig fin. Og jeg har også en idé om, at når vi søndag går på banen, og det gælder point, jamen så vil nogle af de fejl, som vi har lavet, også være bortelimineret, fordi rent faktisk er der nogle af spillerne, der har opsøgt nogle fejl, fordi at der er nogle ting i spillet, som jeg gerne vil, som de gerne vil prøve af, og så opstår der nogle fejl, hvis ikke man lykkes helt præcis med det. Og dem tror jeg, vi har fået fjernet til søndag. Så en optakt, der på træningsresultater har været lidt blandet, men i forhold til forberedelsen har været fin. Jamen, jeg synes, vi nærmer os et punkt, hvor vi ved at kan sige, at nu synes vi er færdige. Det er rigtigt, at vi har mistet en håndfuld spillere, som var i eller tæt på startopstillingen i forårssæsonen. Og vi har fået tilført fire spillere, og fire spillere, som alle sammen er ønskespillere, altså spillere, som jeg gerne vil have til klubben, som jeg synes erstatter nogle af dem, vi har mistet på en fin måde. Og hvis jeg sådan skal sige, jamen der kunne vi godt bruge en spiller mere, så er vi i en situation, hvor vi måske godt kunne bruge en central forsvar mere end det, vi har. Og så tror jeg også for udviklingen af vores målmand, at vi nok skal hente en tredje målmand til truppen. Og det har noget at gøre med, at Niklas Bæk, som lige nu er andenvalget reserven, jamen han skal ikke i 2014-15 sidde 30 kampe på bænken og ikke spille fodbold. Altså det er vigtigt, der hvor han er aldersmæssigt og udviklingsmæssigt, at han spiller kampe. Så vi skal have fundet en målmand, som kan tage konkurrencen op med Sepp og være en del af det trekløver omkring målmandsposten. Jamen altså, man kan sige, som træner, hvis jeg skal kigge fordele ved det, så synes jeg, der er en læringsproces i det, at man tager ud til kampe sammen. Altså at man kører i bus sammen og er undervejs i et stykke tid. Nogle enkelte kampe bliver et langt stykke tid, men andre kampe er overskueligt, og det er egentlig ikke længere, end hvis vi skulle til Helsingør. Men det giver mig som træner mulighed for at have individuelle samtaler på turen, diskutere noget taktisk med enkeltspillere eller med en gruppe af spillere. Så det ser jeg som en stor fordel, og der er en læring i det her med, at man forbereder sig sammen. Jeg synes, det er en fordel, fordi at jeg er overbevist om, at det giver noget socialt til truppen, at man er sammen. Og jeg synes nu, at der er en god harmoni i truppen. Det er en trup, der virker til at fungere godt. Men det, at man er sammen og tager afsted sammen i bus, det gør altså bare, at det giver noget på det sociale. Ulempen, jamen det er, at vi har nogle kampe, hvor der er lang transporttid. Altså, vi skal til Jammerbugt, vi skal til Thisted, vi skal til Ringkøbing, som er lange ture, sådan 4-5 timers buskørsel. Det synes jeg selvfølgelig er en ulempe. Nogle hold kender jeg, nogle spillere, men der er ingen tvivl om, at jeg er jo ikke så godt klædt på til Vestkredsen, som jeg ville have været til Øst. I og med, at jeg har været træner i Østkredsen, og jeg har set rigtig mange kampe, ud over dem, jeg selv har været træner i
i 2. division Øst. Så der vil jeg sige, Østkredsen, den kender jeg rigtig, rigtig godt. Vestkredsen kender jeg mindre godt. Men selvfølgelig er der nogle hold, jeg kender og har set, og har en idé om, hvordan de spiller fodbold. Så det betyder jo, at jeg skal se noget fodbold. Jeg skal gøre brug af et netværk, altså mit netværk af mennesker, jeg kender i Jylland, som er fodboldinteresserede og ser 2. division Vest. Folk, som jeg har tillid til i forhold til sådan nøgleoplysninger i forhold til de hold, vi spiller imod. Altså, hvordan er deres system, hvordan er deres stil? Er der specifikke ting, vi skal være opmærksom på? Det kunne være i forhold til standardsituationer, det kan være i forhold til profiler på holdet, som har en eller anden form for spidskompetence, som vi skal være opmærksom på. Så det handler om at bruge et netværk og være godt forberedt til hver eneste kamp, vi spiller. Det er ikke sådan, at jeg behøver at skal ud hver eneste weekend og køre til Jylland og se fodboldkampe, fordi fokus hos os, det ligger stadigvæk på os selv og på videreudvikling af den måde, vi gerne vil spille fodbold på. Og så skal vi bare være klædt på i forhold til, hvis der er noget specielt, vi skal være opmærksom på i forhold til modstanderen. Når jeg holder et taktikmøde, så holder jeg altså ikke halve og hele timers taktikmøde og pinder hver enkelt modstander spiller ud. Det vil jeg heller ikke gøre i Øst. Altså for mig er et taktikmøde egentlig det, vi laver på træningsbanen, hvor vi øver de ting, som vi gerne vil arbejde med, og så bare lige genopfrisker det inden for 10, 12, 15 minutter før kamp. Og så er der selvfølgelig noget pep og noget motivation og sådan noget lige op til kampstart. Men selv i Øst vil jeg ikke have brugt tid på at snakke om modstanderne, så jeg skal nok være klædt på, når vi starter op på søndag. Jeg kunne tage politikerdelen og sige, målsætningen er at vinde den næste kamp. Og hvis vi gør det tilstrækkeligt mange gange, så er vi med i oprykningsrejsen. Men den målsætning, vi har defineret, det er, at vi fra første kamp på søndag og frem til sidste kamp den 20. i 6., når Skovbakken kommer på besøg her, skal være tophold i 2. division Vest og tophold på en måde, så vi frem til sidste spillerunde har muligheden for at være et af de hold, der kan tage oprykningspladsen. Er selve kampen eller er Næstved? Det er jo det store spørgsmål. Selve kampen, så Kjellerup er oprykker fra Danmarksserien efter en enkelt sæson i Danmarksserien. De har 2. divisions erfaring. De har et trænerteam, Ralf Petersen og Thomas Røll, som har et CV, der viser rigtig mange Superliga-kampe og har en rigtig bred erfaring. Thomas Røll, sandsynligvis endda som spillende centralt på deres midtbane, og han giver i hvert fald noget erfaring til nogle unge spillere. Så det er et hold, der kommer med selvtillid oven på en oprykning. Et hold, der er en blanding af unge, og så styrmand Thomas Røll. Så bestemt en vanskelig opgave, som vi skal have stor respekt for. I forhold til os selv, jamen, så er mit håb og min tro, at publikum på stadion får et dedikeret hold at se, som udviser vindermentalitet og frem for alt sammenhold. Jeg vil rigtig gerne have de tre ord eller termer, at det kan man se ude på Rønsværen. Samtidig med, at vi spiller god, underholdende, hurtig fodbold, så vil jeg rigtig gerne have, at mine spillere de viser, at de er dedikerede, og at de har mentaliteten til at vinde kampen. Og det kan man, når man står sammen som hold. Så de tre termer vil jeg rigtig gerne have, at holdet det viser på søndag.